The green man writes again. La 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 la. Så kan vi snakke lidt videre. Her er du, Bamse. Her er du nemlig. Se, hvordan det ser ud til dig med det her slips. Og se, hvordan det ser ud til mig med det her slips. Ja, det var sjovt. Og se engang, vi går lige så her bagover med den. Sådan der. Skal vi tage et snapshot af det her? Vi er så virkelig fine. Sejlen til. Åh, den her var så. Med dig, du kære ven. Op med dig, du kære ven. Der var du, ja. Bamse og Erik og Bamse, vi skal vise vores nye slips. Eller det gamle slips. Det her, det er et Ole Brum slips. Det er et Ole Slumbrips, som vi kalder det. Jeg ved ikke, om det passer til dig, Bamse. Vi bliver psykedelisk verden nu, det kan jeg godt se. Den psykedeliske, den kan jeg have her. Nu begynder der lige noget. Bamse, hvad siger du? Vil du prøve den her Ole Brum halløj? Så skal du se. Du er her stadig, Bamse. Du er her stadig. Faktisk så må vi. Faktisk er jo ikke. Det er jo ikke en fadermorder. Vi skal ikke kvæle Bamsen, men som sagt. Hvordan gør vi? Så du bliver rigtig fin, Bamse. Som Ole Brum, han ser op på en planet. Spændende, hvad det er for en planet, hva? Hvad er det for en planet, du ser op på, Bamse? Tolobobo, sådan der. Sådan du. Der skal noget til, hva? Det bliver ikke helt let, det her. Nu har vi taget en god prøve. Og faktisk, helt ærligt, så er det er muligt, at noget af det, der kan bruges. Vi ved jo ikke, i vores lille klatmaleri og i vores lille applikations hjemmevideo-applikations samling. Kan man sige det sådan? Vi siger i hvert fald tak for nu. Tak for nu.